Svulstige indledningsfanfare af den italienske popsanger Claudio Baglioni. Velkommen her til den fjerde finaledag. Og den første finale, vi skal i gang med, det er mændenes 400 meter fri. Startlisten, som skrev i Glinda, som Dola, 1500 meter specialisten. Der er altså nu stillet op på mellemdistancen. Kronraget finde, Antti Kasviu, der jo altså tog verdensmesterskabet på den halve distance 200 meter fri, og som er dobbelt europamester på 200 og 400 meter fri fra sidste år. Kvalifikationstiden nedad til højre. Fra Tyskland på bane nummer 6. Og så har vi Jörg Hoffmann på bane nummer 7. Der er blevet ændret på banefordelingen i Pier Maria Siciliano fra Italien. Og der var ikke nogen. Og bedst fra start, guldvinderen fra 200 meter, Antti Kasviu fra Finland, efter de første 25 meter. Presset af 1500 meter svømmeren Kieran Perkins fra Australien, der bestemt også kan gøre sig på denne distance, som han viste ved de netop overståede Commonwealth Games, hvor han tog en guldmedalje. Ja, han kan helt bestemt gøre sig, for han har jo to gange svømmet på 3 minutter og 45 sekunder, og den sidste gang er her umiddelbart inde ved Commonwealth Games, som har vandt overlægen, hvor han har svømmet 3:45.77 og sat to verdensrekorder i 800 meter fri og i 1500 meter fri. Og han går også til den allerede på de første 100 meter her. Også Jörg Hoffmann, der jo altså nu svømmer på bane nummer 7, er pænt med, men det er bane nummer 3, Kierans Pøkens, der vinder først, og på anden pladsen Antti Kasviu. Ja, og kig godt på mellemtiden, den var 53-96, så det er altså under verdensrekordsplitset, og ikke alene under, det er næsten 7 tiendedel, for Sadoje, han gik 54-61, da han satte sin verdensrekord, og Pøkens er jo netop kendt for at kunne holde hjem. Han er bange for den finske svømmer Kasviu, som vi så jo vinde 200 meter fri ved at overspurte Anders Holmers og de andre til sidst. Så det Perkins gør for øjeblikket, det er at prøve simpelthen at gå fra de andre. Og han er jo en mand, der kan holde hele løbet igennem. Bjørn Perkins med en længdes forspring til Antti Kasviu, og på tredjepladsen er det Daniel Loader fra New Zealand. Og mellemtiden her på 1 minut og 51,11 over et sekund under verdensrekordtiden. Så meget tyder på, at vi er på vej mod endnu en verdensrekord. Ja, 1,51,11 er helt utrolig hurtigt. Det er lige så hurtigt som Frank Mortensens danske rekord i disciplinen. Det er helt fantastisk, det vi ser her for øjeblik. Har udplaceret resten af feltet. Der er roligt vand imellem. Der er næsten et par meter ned til hænderne på Kasviu fra Perkins fødder. Det er stadig Kasviu, der holder andenpladsen, mens Daniel Løvder ligger på tredjepladsen. Verdensmesteren Jörg Hoffmann på bane nummer 7, næst nærmest kameraet. Den forsvarende verdensmester er helt nede på en 7. plads. Har stadigvæk afstand, Kieran Perkins. 2,5 længde foran Antti Kasviu. Og en verdensrekordspidstid igen på under på 2 sekunder, mere end 2 sekunder bedre end den gældende verdensrekordspidstid. Det vil sige, at Eugeni Sadoje, verdensrekord fra de olympiske lege i Barcelona, på 3 minutter og 45 må være slået. Ikke et intet tyder på, at Kieran Perkins går ned. Finland ligger til en sølvmedalje, men finden hårdt presset af Daniel Loader fra New Zealand. 3:16:35 er jo manden, der vil kunne begynde at nærme verdensrekorden til 3 minutter og 40. Han bliver helt sikkert den første mand i verden under 3:45 en historisk tid, og det bliver en utrolig verdensrekord for. Kieran Perkins med 20 meter tilbage på vej ind til endnu en verdensrekord, og Finland er ved at miste sølvet. New Zealanderen Daniel Loader er ved at komme op,
men vi får en flot, flot verdensrekord på 3 minutter og 43,80. En forbedring på 1,2 sekunder af Sadajevs tidligere verdensrekord. Sølv til Finland med Antti Kasvio og bronze til Daniel Loader fra New Zealand. Kowalski fra Australien på 4. pladsen. Ja, Kieran Perkins, der er mest kendt for sine imponerende 1500 meter tider, nu også nede her på Perkins her i verdensrekordtid. Ja, så er den sandt at sige også imponerende. I 1989 svømmede han lige på den anden side af de 4 minutter, og så har han altså forbedret den, så han nu er nede på de 100 meter. Butterfly på bane nummer 2, der er det Jenny Thompson for 3, Yun Ku for Kina. Et af de mange nye kinesiske navne. Og på bane nummer 4, Li Min Yu, også fra Kina. Kina har verdensmesteren og sølvvinderen for de sidste verdensmesterskaber for bare 3 år siden, at ikke er helt rigtig i kinesisk svømning. Susan O'Neill fra Australien på bane nummer 5. Petria Thomas. En kvalifikationstid på 1 minut og 6 start efter vi har fået. Men svømmerne er med, de svømmer bare på nogle andre baner. Og så fandt Alsik verdensrekord sætter og guldvinder under særprægede omstændigheder. Og en perfekt start med kineseren Li Min Yu, som den der var længst under vandet, og dermed tager hun også føringen, selvom hun er en smule presset af Susanne Fonin. Ja, Jenny Thompson på bane 2 lægger meget hårdt ud. Hun er jo altså også tidligere verdensrekorder i 100 meter fri. Den kinesiske pige på bane 3 har lidt problemer. Begge de kinesiske piger har gået under 1 minut, og bane 4, Liu, har gået 58 sekunder på 100 butterfly. Og en verdensrekord splittid, der er 0,27 ringere end den splittid, som Mary Timor på USA havde, da hun satte verdensrekorden på denne distance for 13 år siden. Og det er en guldmedalje på vej til Kina, som vi kender mønstret. Li Min Yu har taget en halv længdes forspring til en anden kineser, nemlig Chung Yu. Og så ligger Susanne O'Neill til bronze. Og vindertiden her, 59,98. Et godt stykke fra Mary Moores verdensrekord. 58,98, undskyld. Og stadigvæk et godt stykke fra. Og kan dermed ikke gøre sig gældende længere, og så har man jo altså med det potentiale, man har i Kina, nogle nye, man sætter i stedet. Det er simpelthen 200 meter brystsvømning på bane. Skulle have startet på bane nummer 6, men har i sidste øjeblik rokeret med landsmanden Karoli Gutler. De olympiske lege i Barcelona. Et helt nyt russisk navn. Der er jo mange. Så har vi altså Gutler over på bane nummer 6. Havde oprindeligt fået bane nummer 3. USA på 7'eren. På bane nummer 8, Erik Wunderlich. Og fortælle dommerne, sådan og sådan var det. I svømning er overdommeren suveræn. Ikke banedommerne med Paul. Naturligvis er en fodbolddommer også suveræn, men han kan tage sin linjevogter med Paul. Og det er træeren, som altså er Norbert Rocha på Ungarn, der ligger hårdt ud med en gillingen med. Ja, Rocha er hårdt ud. Han er jo altså også verdensmester her på Rom, netop på 100 meter brystsvømning. Og her på den dobbelte distance vil vi jo nok se, at han får problemer til sidst. Gillingham, der er på bane 2 med den hvide baghætte, som vender lidt bagefter, er kendt for at kunne slutte meget, meget hurtigt til sidst. Han er en teknisk betonet svømmer forholdsvis let i det, men har et godt glid og kan økonomisere godt med kræfterne. Og så bane nummer 6, Karoli Gutler, Rostas landsmand. Fremme ligger nu på en anden plads, og Gillingham har en lille bit smule problemer. Ligger og kæmper om andenpladsen med Gutler og med bane nummer 4, Hayashi fra Japan. Men det er stadigvæk Rocha, der vinder først. 1.04.17.
1987, et godt stykke fra verdensrekordspil. Det er det undervist på USA på bane 8, nærmest kameraet. Der Wunderlich kommer stærkt her, hvor vi nærmer os de 75 meter tilbage. Wunderlich rykker herude på bane 8, men vi ser altså også bane 3 og primært og bane 4, der kører godt på, og Gillingeren prøver på at komme op. Men for øjeblikket ligger det til bane 3, hvorimod den anden ungarsk sølvmedalje vinder på bane 6 et samt. Det er bane 3 og 4, der kører hårdt nu. Ja, det er Wunderlich med 50 meter tilbage i 1.38.84, der vinder hurtigst langt fra verdensrekordspidstiden. Roscher på anden pladsen. Ayashi på tredje pladsen. Ja, nu kommer Karoli Gudler, den anden ungar, også her på bane 6. Men jeg mærker til bane 8, helt nærmest kameraet. Jeg tror, det bliver Wunderlich, der tager voldsomt fra her på 8'eren. Ikke helt så meget, som det ser ud til på dette kamera. Nu kommer Roscher tilbage. Roscher kommer tilbage her på de sidste meter. Jeg tror, Roscher spurgt er bedre. Ja, Roscher vinder guld. 2:12.81. Sølvet til Wunderlich og bronzen til Karoli Gudler. 4. pladsen til Nick Gillingham fra England. En utrolig spurt her af Roscher, der gled ind i målet. Jeg troede, han ville komme forkert ind i. Klar til 100 meter brystsvømning med en kvalifikationstid på 1:10.78. Kineseren her, Yuan Yuan, har tidligere taget en og de kan høre, at hun er verdensmester på kortbane, men mere friskende, hvis hun var i stand til at sætte kineserne til væg, Mene Mundov. Bronzevinder på den dobbeltdistance fra Haines, RSA, og det er naturligvis Sydafrika, der jo er kommet ind i det fine selskab igen. Har fået bane 6. Et helt, helt nyt. Var på denne distance i finalen, vi netop overstod Commonwealth-mesterskaber. Brigitte Bessy fra Belgien. Bronze på den dobbelte distance her i Rom. Samantha Riley får en flot start, hvorimod toeren Yang Yang lidt sent ud af starthullerne. Og så man tager ejligt fører efter 25 meter en helt anden kadence end Guahong Dai på 3'eren. Hun har også en 1:08.02 som sin bedste, og det er altså kun 1/1100 sekund fra verdensrekorden. En verdensrekord, som jo tilhører sig Silke Hørner, en af de gamle DDR-P. 31:86, og det er under verdensrekordsnittet, som vi ser. Og vi har svømt hurtigt, og hun har altså også taget fuldstændig afstand. Og den kinesiske pige, der nok bliver den farligste, ligger lige over på den anden side af hende med en lyserød badehætte. Så man så Riley trækker fra med 25 meter tilbage, ja, så tyder noget på, at Riley også tager sig af guldmedaljen på 100 meter, som hun gjorde på 200 meter. Og for frisken at se her, det er der fuldkommen kineserne til væk, så har over en længdes forspring på vej mod en verdensrekord. Skal Silke Hørners verdensrekord fra 87 slås. 1:07.69, det er 14. Verdensrekord ved Samantha Riley, en 7 år gammel verdensrekord, sat af en af de ellers uovervindelige DDR-piger tilbage ved EM i Strasbourg. Ja, den blev slået. Og ikke nok med det, både Guang Dai og Yang Yang, de to kinesere, blev grundigt sat til væk. De to kinesere, der også kommer plads. Og her er resultaterne. Kun de to første under 1 minut og 10 sekunder. Grison, de Picard og DDR har jo også taget medaljer, men hverken DDR eller Tyskland har nogensinde taget Guld Ferreira, Texera og Gustav Borges, der kvalificerede sig på hurtigst af alle til denne finale, der har været domineret af USA i hele VM's historie. 5. USA, Joan Olsen, Josh Davis, Jürgen Tener og Gary Hall Jr. Rusland på 6'eren. Det er Chikolov, Fredkin, Pyshenka og Alexander Popov.
Kuborg. 4 gange 200 meter her med Tommy Werner, Frederik Letzler, Lars Folander, individuelt sølvvinder var han, og Anders Holmert, som de kan se over i baggrunden, der går hvileløst frem og tilbage. Anders Holmert, der svømmede en så flot sidste tur på Chris Renault. Og altså Brasilien på bane nummer 4, men mund dog. Brasilianerne skal jo tvivlsomt være glade, blot de får en medalje, og her på første tur, der er det Fernando Scherer. Ej, USA vil helt klart presse dem hele vejen igennem, og sandsynligvis gå i spidsen fra start. USA har en langt større bredde, som tidligere nævnt, og har folk, der er alle 4 mand egentlig, har kapacitet til at gå under 50 sekunder. USA har taget føringen som ventet foran Tyskland er på 3. pladsen, Rusland, Brasilien blot på 5. pladsen, og brasilianeren her, Fernando Sierra, har problemer med at holde 5. pladsen. Og nu snager det lidt ind. Amerikaner har ikke helt så stort forspring, har lagt lidt hurtigere ud, de andre kan ikke holde det. 49,77 for USA. Brasilien kommer op på 4. pladsen. Det er lidt langsommere end verdensrekordspidstid. De tre første amerikanere gik alle 3.49, der er blevet sat verdensrekord. Og så sluttede Matt Biondi på fantastiske 47.81. Og hvis vi skal se så hurtigt en tid her, 47.81 på et splittid, så vil det jo kun være Bofor, der kan gøre det. Og det er Josh Davis, der svømmer på USA på 5'eren. For Brasilien på bane 4 er det Teofilio Ferreira, der ligger på en 3. plads. På 2. pladsen er det russeren Vladimir Fredkin. Men Josh Davis på vej ind, og Hugo Tanner står klar på USA. For Brasilien bliver det 6'er. Og vi har set det samme på de to amerikanske svømmer. De lægger hurtigere ud end de andre lande, men kan så ikke holde det hele. Og de skal altså være foran her. Og dem, de særligt skal være foran, det er jo Brasilien og ikke mindst Rusland. De to lande, der ligger udenom. Her har vi den amerikanske svømmer, der fører. Og han fører altså med et sekund til halvanden til de to andre nationer. USA med 1 sekund forspring knapper op til Tyskland. Og på 3. pladsen er det Rusland. Brasilien i øjeblikket tilbage på 5. pladsen. Og kommer næppe ind i medaljestriden. Det tror jeg ikke på, at Borger skal svømme hjem på sidste tur. Men nu kommer afgørelsen med Jerry Hall fra USA mod Alexander Popov, og fra Tyskland kommer Christian Keller ind. Alexander Popov i vandet nu. USA fører med godt en længde. Det er Jerry Hall Juniors, den tidligere mætlige verdensstjernes søn, der svømmer mod Alexander Popov. Alexander Popov er over en længde efter, og han får næppe mulighed for at nå op til Jerry Hall. Jerry Hall holder afstanden. Godt 50 meter tilbage, og USA på ny på vej mod en guldmedalje i denne disciplin. Ja, selvom de lå 3/10 foran verdensrekordspidstid ved 300 meter, tror jeg ikke, at han sætter verdensrekord. Og jeg er ligesom dig, tror jeg ikke på, at Popov kan nå ham. Han henter ind på ham, men han når ham ikke. Ja, i Hall svømmer guldet hjem til USA. Den 7. VM-guldmedalje ud af lige så mange mulige. Popov har kontakt med ham. Ja, i Hall går i stå, men Popov kan ikke nå ham. Det bliver amerikansk guld, og tiden 3:16.90, en anelse over verdensrekorden. Sølvet til Rusland, bronze til Brasilien. Brasilien fik en imponerende bronzemedalje, 3:19.35, takket være Borges, der svømmede sig forbi Tysklands Christian Keller på de sidste 100 meter. Lige når vi har set dette skilt et øjeblik, er klar med sejrsceremonien fra den fænomenale Kieran Perkins, der jo satte værd.